Og her var der dansker tabt til våben. Han har brug for et dyt. Og han må ikke slå igen, før han har et dyt våben i hånden. Så han har brug for hjælp. Og han må et dyt våben i hånden. Ja, dem der han snakker om. I mellemtiden har ukrainerne dog udlignet kampen. Er de ikke nede der? Og dommerne går ind og lige stopper hjørnet. Han er ude.